I de kommende år så vil robotter og kunstig intelligens forandre hele det danske samfund og den måde, mange af os arbejder på. Faktisk anslår eksperter, at mellem 700.000 og 900.000 job i Danmark kan blive enten overflødige eller automatiseret i løbet af 20 år. Og mange af os er slet ikke rustet til at følge med den digitale udvikling. Det vurderer den såkaldte SIRI-kommission. En kommission, der lige nu er i fuld gang med at analysere, hvor godt eller dårligt vi danskere er rustet til den digitale fremtid. Og nej, kunstig intelligens, det er ikke noget abstrakt, der venter langt ude i fremtiden. Det er faktisk nutid for rigtig mange af os. Siri, vil du ikke spille lidt musik for mig? Siri er en talestyret hjælper, som mange smartphone-brugere kender. Siri, hvem er du? Jeg er Siri. Her for at hjælpe. For mange mennesker så er Siri måske nok blevet et symbol på, hvor teknologien er på vej hen, og hvad teknologien kan. Siri, er du intelligent? Hvad intelligente agenter angår, så er jeg ikke tabt bag en vogn. Som et symbol på kunstig intelligens er Siri blevet navnet på en ny kommission, der skal se på, hvilke jobs, der vil overleve kunstig intelligens, og hvilke nye, der vil opstå. I virkeligheden så har vi kaldt kommissionen Siri, fordi rigtig mange går rundt med en kunstig intelligens nede i lommen. Det er ikke noget, der er langt ude i fremtiden. Danske Mads Rydahl var leder af det designhold i Silicon Valley, der i sin tid udviklede Siri. I dag er han medstifter af en lille virksomhed, der laver avanceret ny software, der skal hjælpe forskere med at finde relevant viden. Så har vi for eksempel kemiske elementer eller biologiske elementer, vi har metoder, vi har sygdomme. Vi er helt fremme på forkanten af udviklingen. Det er det her, der er det stadie, vi er nået til. Og nu er han også medlem af Siri-kommissionen. Som ekspert skal han komme med bud på, hvor den teknologiske udvikling er på vej hen. Jeg tror, at min rolle i kommissionen også til dels er at fortælle, hvad der er realistisk og hvad der er urealistisk. Vi har glædet os utrolig meget til, at I skulle komme. Siri-kommissionen mødtes fredag hos IBM. Kommissionen har arbejdet siden august og har netop fået udarbejdet en rapport, som skitserer mulige scenarier for, hvordan kunstig intelligens vil forandre Danmark. Hvad sker der, når vi pålægger det her kognitive aspekt til den fysiske verden? I spidsen for kommissionen står politikeren Ida Auken og Ingeniørforeningens formand. Den industrielle revolution, som kommer kørende rigtig, rigtig stærkt nu. Og det betyder, at det vil, ingen tør sige, hvordan arbejdsmarkedet ser ud om 5 år. I mange brancher har ny teknologi for længst vendt op og ned på den måde, man arbejder på. Nogle husker måske dengang typografer satte avisen op, inden den gik i trykken. Det var jobs, der forsvandt sammen med mange andre. Hvor vi tidligere har set en teknologisk udvikling sådan lidt efter lidt, så sker det i øjeblikket med lynets hast. Og nogle gange kan vi faktisk ikke vide, hvem der er de næste typografer. Når kommissionen taler om kunstig intelligens, mener de alle mulige slags teknologier, fra tale- og billedgenkendelse til supercomputere og selvkørende biler. Jeg tænker alt, hvad der sker på den teknologiske udvikling, og det vil sige for eksempel det med at bruge robotter, som kan lære at tænke selv. Jeg tænker på digitalisering af hele sektorer. Jeg tænker på al den teknologi, som kommer ind, som vi ikke engang kender i dag. Hvad betyder det for arbejdsmarkedet? Der har været mange fantasifulde bud på, hvordan fremtidens tænkende robotter vil se ud. Men faktisk er mange bare computere, som hele tiden bliver dygtigere eller mere intelligente, om man vil. For knap 20 år siden var det en stor bedrift, da computeren Deep Blue slog verdensmesteren Garry Kasparov i skak. For 5 år siden vandt IBM's Watson quizprogrammet Jeopardy. Watson, what is Fakasha? That's it. Og i år kunne Googles computer AlphaGo så besejre verdensmesteren i det kinesiske brætspil Go. That's a very surprising move. Spillet anses for at være så komplekst, at computeren ikke kan regne sig frem til en sejr. Der skal en langt mere avanceret analyse til. Congratulations are due to AlphaGo. Men supercomputerne kan andet end at underholde. Her på Rigshospitalets kræftafdeling har lægerne netop testet Watsons evner til at stille diagnoser på 4 af de mest almindelige kræftformer. Det, der imponerer, det er, hvor hurtigt det går, når man taster nogle patientoplysninger ind, hvor hurtigt man får et svar. Og hvis man så vil udfordre det svar,
så får man adgang til litteraturen lige med det samme. Hvis vi går ind og kigger på en af de her cases her, en dame, som har brystkræft, går Watson nu ind og henter patientdataene fra patientjournalen. Computeren er fodret med i tusindvis af konkrete patientforløb, og alt, hvad der findes, er videnskabelig forskning på området. Den kan kapere 800 millioner siders information i sekundet. Watson kommer så op med forskellige behandlingsmuligheder. Der er nogle af de her behandlingsmuligheder, som er grønne, men der er også nogle af dem, som man siger, dem kan man overveje, men kan ikke umiddelbart anbefales, og der er også nogle, som ikke kan anbefales. På afdelingen kan de godt se mulighederne i Watson, men endnu kan maskinen dog ikke måle sig med de bedste speciallæger i landet. Der, hvor udviklingen er nået til lige nu, der er man ikke nået derop, men man er nået langt. Og jeg er sikker på, at i løbet af få år, så kan Watson også gå op og være lige så god til at give råd, som de bedste speciallæger er. Jeg tror ikke, du som sådan kommer til at møde en maskine. Du kommer til at møde en læge, som har en maskine stående ved siden af sig. På nyhedsbyrået Ritzau Finans er den nye teknologi allerede rykket ind på redaktionen. Var det godt årsmøde? Den journalistiske robot Autoflash kan finde et nøgletal og sende det ud på et par sekunder, når for eksempel Mærsk eller Novo kommer med et regnskab. Og få sekunder gør en forskel for kunderne, som blandt andet er banker. I gamle dage, det er måske for et par år siden, der sad vi samtidig 4, 5, 6 journalister og ventede på det rigtige tal og få dem ud så hurtigt, som vi kunne. Og det tog altså de der samtidig 30-40 sekunder. I dag kan Autoflash, det kan sende det ud, åbne pdf'en i løbet af et par sekunder. På et par sekunder finder robotten altså selv frem til de relevante oplysninger i teksten og spytter telegrammet ud. Den skriver sådan en enlinjes tekst, men det er så det næste, der kommer. Det er selvfølgelig, at man laver lidt længere tekster. Men det er noget, vi gør om et par år, sandsynligvis. Lige nu giver robotterne journalisterne tid til at få lavet bedre historier. Jamen, vores kunder ude på den anden side, specielt i bankerne, vil jo gerne have tallet først. Men de vil jo også gerne have forklaring lidt senere på, jamen, hvorfor var overskuddet så stort? Hvorfor var driftsresultatet så dårligt? Og det er så det, vi måske får lidt mere tid til at læse os ned i teksten, og så få lavet den rigtige historie. Men om Ritzau Finans en dag kommer til at fyre journalister på grund af robotterne, det ved ingen endnu. Ikke lige nu, men det er muligt, at vi gør på sigt. Hvad der sker om 5-10 år, der kan jeg ikke sige noget om. Tidligere på året anslog organisationen World Economic Forum, at robotter og kunstig intelligens på verdensplan vil koste 7,1 millioner jobs inden for de næste 4 år. Herhjemme har tænketanke anslået, at mellem 700.000 og 900.000 jobs vil blive automatiseret inden for de næste 20 år. Men det betyder ikke, at vi er på vej mod et jobløst samfund, lyder det i den rapport, som Siri-kommissionen nu skal arbejde videre med. Jamen, jeg synes, det allervigtigste i rapporten i virkeligheden er, at den siger også, at man skal ikke være så nervøs for, at alle arbejdspladser forsvinder. Det er rigtig mange arbejdspladser bliver anderledes. Og det vil sige, at vi som lønmodtagere skal være klar til at lave noget andet, end det vi har lavet indtil nu. Men mange af os er faktisk ikke helt klar til de omvæltninger, der er på vej. I vores nye rapport, der er jeg i hvert fald blevet overrasket over, at det er op mod halvdelen af arbejdsstyrken, der egentlig ikke har digitale færdigheder nok til at kunne klare nogle af de forandringer, der kommer. Og det siger jo mig, at vi skal have tænkt efteruddannelse helt anderledes, og måske tænke uddannelse igennem et langt arbejdsliv, sådan så vi ikke tænker, at nu er jeg færdig med at uddanne mig, men i virkeligheden har adgang til uddannelse meget længere tid. Et af de steder, der vil komme store og synlige forandringer i de kommende år, er i transportsektoren, vurderer kommissionen. Transportsektoren og privat transport kommer til at se en kæmpe revolution i de kommende år. Det er lidt svært på nuværende tidspunkt at sige, hvad tidsrammen er og tidshorisonten. Vi har allerede selvkørende biler nogle steder i verden, og nogle steder kan man få lov til at sidde med hænderne på rattet og slappe lidt mere af. I de kommende år skal kommissionen detaljeret gennemgå specifikke brancher og komme med bud på, hvordan vi kan bruge udviklingen til vores fordel, i stedet for at blive overhalet. Vi skal være omstillingsparate i Danmark, vi skal være i førersædet, og vi skal være klar til at bruge den nye teknologi til glæde for velfærdsdanmark. Da vi begyndte at bruge heste, så løb vi ikke om kap med hesten, og vi satte os op på hesten for at kunne komme hurtigere frem. Og på samme måde skal man også tænke på enhver form for ny teknologi. Kunstig intelligens vil ikke gøre mennesker overflødige. Vi skal gøre de ting, som maskinerne ikke kan gøre bedre, og bruge kræfterne på det. Jeg tror, at den her slags teknologi kommer til at flytte rigtig meget. Det bliver sådan, at meget af den grundlæggende rådgivning, vi har som læger i sundhedsvæsenet, den kan gøres af maskiner i stedet for. Og så har vi stadigvæk brug for
de gode hjerner og de gode læger til at forske og til at være dem, der træder til, når det bliver rigtig, rigtig svært. Hvad der venter om næste hjørne, ved ingen med sikkerhed. Og Mads Rydahl ved bedre end de fleste, hvor hurtigt det kan gå. Var han blevet nogle få måneder længere i det firma, hvor han var med til at udvikle Siri, så var han blevet millionær, for der blev Siri solgt til Apple. I dag er han glad for at arbejde i sit lille firma ved navn OnSilo. Et svært navn, synes Siri. Hej Siri, hvor ligger OnSilo? Det er, hvad jeg fandt på internettet om, hvor ligger hans egner. Måske et bevis på, at den menneskelige faktor ikke helt kan erstattes af en robot. Farvel Siri. Okay.